Hey folkens, der var en masse forvirring om julekalenderen skulle stoppe, eller om den skulle fortsætte. Og vi har skrevet på gang, at nu stoppede den, og så fortsatte den alligevel. Men nu har jeg været til lægen i dag med min fod, som er så en spasser og bræk. Og det der er sket, det er fordi jeg har hoppet meget rundt og sådan, fordi vi har skulle filme julekalender, så er mit ben der, eller min knogle der, den er blevet udvidet. Og skal opereres sammen. Men fordi jeg igen ikke har holdt mit ben i ro, så er mit ben blevet hævet totalt op. Så nu har jeg fået besked på, at nu skal jeg ligge stille her en uge med benet op. Og hvis jeg ikke gør det, så ender det med, at de i gåseøjne tvangsindlægger mig i en seng derude. Og det her, det er ret træls, men jul i det forladte hus, det kan ikke fortsætte. Og det er vi rigtig ked af og rigtig træls over, fordi at det er kun 5 afsnit, vi mangler. Om vi så færdiggør det næste år, eller hvad vi gør, det ved jeg ikke. Tror jeg ikke, men ellers så kommer der jo musikvideoer igen, og vi har snakket om mig og Stefan og lave en gyserfilm herude i et forladt forlystelsespark her om nogle måneder, når jeg bliver frisk igen. Så, men det sidste afsnit af Jule Forladt Hus, der kommer ud, det bliver afsnit 18. Og ja, jeg blev jo nok nødt til at tage den på mig lidt, for det er jo primært de årsager til, at vi stopper den, det er jo mit ben. Og at Bang, som spiller Sprutti, han har hammer travlt med skole og arbejde lige p.t. Så ja, det beklager jeg meget, men der er ikke så skide meget andet at gøre ved det.